Local News, vi er i dag kommet på Horne Stadion, og jeg står her med Dennis Hedegaard fra Lervad. Og Dennis, du repræsenterer Gorka-klubben i Grindsted. Ja. Hvorfor er I her på Horne Stadion til byfest i aften? Jamen, det er vi for at lægge mere fokus på gokartsporten for de unge kører, kan man sige. Det er primært lige nu fra 6 til 12 år. Vi vil selvfølgelig gerne have alle sammen med, men målgruppen, kan man sige lige nu, det er dem fra 6 til 12 år, vi repræsenterer i dag. Hvad er de for at goder ved at melde sig ind ved jer? Jamen, goderne ved at melde sig ind i Grindsted Gokart Klub er, at man kommer til at være med i en social sport. Mange de ser det til at være en egoist-sport. Det er en social sport. Børnene leger sammen, de har det godt sammen. Forældrene hygger sig sammen. Der er rigtig mange gevinster. Der er rigtig mange læringer i at køre gokart. Koncentration, fokusering. Ting, som de bruger i den daglige dag, også når de går i skole, ikke også? Så man kan sige disciplin? Det er disciplin, ja. I høj grad, ja. Ja. Så har I snakket med nogen i aften? Ja, der har været en del interesserede forbi. Der har også været nogen forbi, hvor der lige går et par år endnu. Men det er jo godt, at man kan begynde at bearbejde dem allerede nu her. Ja. Og det er rigtig dejligt. Grindsted, som den eneste klub i Danmark, kører med et koncept lige nu. Hvor man kan lave en prøvelicens på 3 måneder, hvor man har mulighed for at komme ud og prøve at køre 4 gange. Og det er ligesom for, at i stedet for at skal gå ud og investere i en masse, så kan man komme ud og prøve at køre, hvor der er tilknyttet en til at forklare om, hvordan skal man smøre kæde, og nu skal vi fylde benzin på. Det der elementære vedligehold, så man ikke står helt alene i verden, og man ved, at man kommer op til noget grej, der faktisk fungerer. Det er jo kanon. Så vi kan kun opfordre unge mennesker her i området til at kontakte Dennis, og så kan de komme ud og køre lidt go-kart. Tak skal du have, Dennis. Velkommen.